Til reb af den punkterede cykel, der skal vi bruge en ny slange, 2 skeer til at få dækket af med, og en cykelpumpe. Yes, så er det tid for at reparere den punkterede cykel. Jeg tager lige her. Det er hurtigt spændt, så den skal lige øsnes der. Bum. Så lige og stiller den her. Og så skal vi have slangen ud. Den skifter vi nemlig. Så skal vi lige bruge 2 skeer. Så tager vi lige her. Ind under fat. Og så lad nu være at tage de pæneste skeer der, så bliver I uvenner med mor. Af med dem. Ud med den gamle slange her. Skal vi lige se. Så mærker vi lige, om der sidder noget i dækket. Og der er det altid nemmest at starte ved ventil. Der var ikke noget, vi kører lige en omgang mere. Så ser vi, hvis ikke det er der, så tjekker vi slangen. Om det er her. Der var ikke noget. Så tager vi slangen. Se om vi kan finde det. Det kan jo også være ventilen, der er dårlig. Det her, og det er modsatte enden af ventilen. Og så har vi lige drejet den. Der. Så er det heroppe omkring et sted, der skal sidde i et eller andet. Det gør der ikke, så er det faldet ud. Sådan det. Ny slange. Så har vi her. Af med støvhænden. Af med bilen. Så er det her. Og så tager vi lige der. Så har vi lige her, så der er lidt luft i. Så får man ikke punkteret den. Så er den nemmere at få ind. Starter vi op ved ventilhullet. Finder det der. Så har vi lige her. Så er det med at sætte den på op fra ved ventilen, og så hver sin vej her. Så kan det godt være, at den lige skal være lidt våd, så man kan slippe den på, ellers nogle gange så hopper den jo af begge veje her. Det kan godt være, at vi ikke kan. Så er vi lige her, uden at nive slangen. Lidt ad gangen. Altid nervøs for en niveslange. Så. Skal man lige sikre, så den sidder lige midt i bremsen der. Bum. Spænder vi ind her.